velkommen til den her reklame her. Vi er kommet til Gjerrild Vandrup hjem. Det her det er togvognen, hvor man kan få lov til at overnatte i. Mange uddannelsesaktiviteter her. Og man skal have sin egen middagsmad. Indendørsaktiviteter, når det regner. Så møder her. Købe is og øl. Se fjernsyn om aftenen og bare snak. Og for de lidt mindre kan man også lege med legetøj. Bøger og spil. Her om morgenen og om aftenen er der normalt et meget stort udvalg af mad. Så stort udvalg af sodavand og øl-reserveret bord her, når man er i gruppe. Hvis man ikke er til bøger, så er der selvfølgelig også internet til de der elektroniksager. Man med en dobbeltseng, en normalseng og 2 køjesenge. Også personligt toilet.